Hej sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg min ven med Victoria og vi I dag så vil vi lave sådan en video, hvor det er, at hun siger, hvad jeg skal hente, og så skal jeg så hente, så tæller hun til 8, og så hvis hun har sagt stop, inden jeg når at komme tilbage, så har jeg ikke fået noget point, men hvis jeg når at komme tilbage, inden hun har sagt stop, så får jeg et point. Så lad os bare komme i gang. Ej, fuck. Sådan der. Hvad skal jeg hente? Du skal hente din sovepose. Okay, 3, 2, 1, nu. Ja, du får et point, fordi du talte kun til 5, så. Det begynder at være lidt tvivlsomt. Okay, sådan. Wow. Du skal hente en kugle med en fugl i. Okay. 3, 2, 1. Sådan der. Jeg nåede at tælle til 4. Er det den her? Ja. Sådan. Den ugle i. Det er ikke en fugl. Nej, okay. Det er en fugl. Se, det er sådan en ugle. Sådan en. Nej, det er en fugl. Ja, det er en fugl. En krystal. Nej, okay. Ikke en krystal. Det er ikke en krystal. Og vi skal til Gudnes. Hey! Vi skal til... Nej. Okay, hvad skal jeg hente? Du skal hente en flaske med noget lyserødt i. Nå. Eller... 3, Okay. 2, 1, nu! 3, 4, 6, Okay. 8. Jeg får et point. Ja. Jeg får et point. Det var en parfume. Ja, men det er en flaske med noget lyserødt i. Se, det var sådan en her. Se. Vi skal se det. Det er en parfume. Din tur. Du skal ligesom ikke spille, imens vi er i gang, vel? Ej, jeg har skyen i det her spil. Ej, det kan Okay, jeg ved ikke en dyt om, hvordan man går ud af det her. Nå, du skal... Vent lige. Sådan der. Du skal hente en cupcakes-pose. 3, 2, 1. For 7. Nej, det var tæt på at se, det sådan ser den her ud. Og det er fra 10'eren. 10'eren. Det står på begge sider. Ja. Nå. Okay, hvad skal jeg hente? Jeg gider ikke bede dig om, at du skal hente en pude, fordi det bliver nemt. Fordi du kan jo bare tage den der, eller den der. Eller den her, der ligger lige herude. Ja. Og det Så kan jeg bare sådan her. Okay, hvad skal Okay, du skal hente... Ja, hvad skal du egentlig hente? Nej, du skal ikke hente gitaren. Okay. Du skal ikke Den hente står helt op på min hylde. Okay. Ja, men du skal hente noget, som der er plettet. Ej, du skal altid sige, hvad det er. En lang trøjeagtig, det ved jeg ikke helt. En hvid plettet dims. Okay. 3, 2, 1, nu! 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Jeg nåede det ikke. Nej, jeg får penge mere. Ej, hvor mange penge har jeg lige? 4. Penge. Du har... Point, sagde jeg. Penge har jeg ikke. Har jeg Den ikke. har du med faktisk.
Ja. Okay, hvis det lige Send du viater, send du viater. Okay, du har fået 4, jeg har fået... Hvor mange point har jeg fået? 1. Vi glemte lige, at vi skulle skrive point nu. Nå, ups. Send du viater, send du viater. Se, hun har sådan en Violetta en. Ja, okay. Hun elsker Violetta. Det røg ned i. Au, for helvede. Okay, du skal hente Vent lidt sådan. en lineal på 3, 2, 1. Nej, okay. På 5. Du har 5 point. Undskyld mig, hvis I lige lækker. Ej, undskyld mig, jeg skal på toilet. Ja, så gør det. Ja. Hun skal lige på toilet. Ja, jeg lavede 2 videoer i går. Så nu har jeg, når jeg har lagt den her ud, så har jeg lagt 3 ud på indtil videre, fordi jeg fik jo kun min YouTube-kanal i går. Okay. Okay. Se her bare. Ja, kom ind, Victoria. Jo. Er det færdig med videoen? Nej. Ej, okay. Jeg lavede bare fis. Kom nu, vi er i gang med en video. Og det er mig, der skal sige noget til dig. Nej, det er mig, der skal. Nej, fordi jeg havde lige fundet noget jo. Jeg hentede den der i lineal. Nå ja. Så det er mig, der skal sige noget til dig. Hvad skal jeg hente? Okay. Hent en kæp. Okay. 3, 2, 1, nu. Nej! Jeg nåede det lige præcis. Ja, men jeg får et halvt. Ja, og jeg får 1. Så skal du Nej, skrive også et halvt. halv. Er det ikke sådan, man skriver et halvt? Jo. Nej, okay, så skriver jeg sådan. Nej, det er sådan, man skriver et halvt. Au, for helvede. Jeg lavede den bare længere, og du skal ikke lave. Ja. Okay, hvad skal... Okay. Ja, det er noget, jeg har købt. Okay. Du skal... Ja. Du skal... hente en pude. Okay. Og nu er... Sådan. 6. Ej, jeg troede, det sagde 6 sekunder. Ej, hallo, du skal ikke svinge så meget med den. Ej, undskyld. Så jeg får... Ej, jeg gør lige sådan her, så den lidt længere. Hvad skal jeg hente? Jeg skal have 6 sukker. 6. Jeg har fået 6,5. Nej, Jo, du har fået en halv. Du har fået halv. Nå. jeg fik 6,5. Hvorfor? Nej, du gjorde det. Du fik kun 6 point. Streg over.
Så det er nok. Okay, kom med den. Du skal hente en bil. Okay. For 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg nåede det. Nej, nåede du ikke. Jo. Det nåede du ikke. Jo, for jeg kom herhen på nummer 8. Så får vi begge 2,5. Ja. Nej, du får 1 og 1,5. Hvad? Du får 1, og jeg får 1,5. Så behøver du faktisk ikke at skifte. Så vi skal det så halvt ud. Altså, du er irriterende, mand. Ej, oh my god. Og hun har så nogle dufte nu. Duftepinde. Duftepinde, de dufter mega godt. I skulle prøve det. Jeg har fået det i jul. Ej, Okay, hvad skal jeg? Hvad skal du? Du skal hente en iPad. 3, 2, 1. Du nåede det ikke. Okay, for nu må vi ikke tælle for hurtigt. Det gjorde jeg heller ikke. Nej, så får du et 1, og jeg får et halvt. 1. Sådan der. Du har 1, 2, 3. Og de der 2 halve. Nej, Nej. den. 1, 2, 3, 4. Nej, 1, 2, 3. Et halvt. Ja. 3 et halvt. 3 et halvt. Og jeg har 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og så er det bare heller. 15, 16. Så er det 16. og så et halvt. 16 et halvt Hun har 16 et halvt. 16 et halvt har Okay, jeg. du skal... Nej. Nå, det er mig, der skal sige noget til dig. Ja, så skal jeg holde Nej, jeg holder den bare lige indtil. Du skal hente en... Hvorfor holder En blitar. En blitar. en blitar? Hvad er det? En guitar. Her. Nej, jeg kan ikke. Nej, jeg har den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Selina, man måtte ikke bruge stol. Ej, så kan jeg ikke nå den. Ej, okay, så finder jeg en anden ting til dig. Oh my god, nu lader jeg den bare stå hernede. Okay. Du skal hente en kaninbamse. Kaninbamse. Den er et sted dernede i. Okay. 3, 2, 1, nu. 1, 2, 3, 4, 5. Ej, for 5 sekunder. Au! Altså, Hvad laver du? hvad laver du, Der er mand? altså batteri I hvad for en? i den der bamse. Synes du, vi skal til at slutte nu? Ja. Husk like, abonnere. Og subscribe. Ja, abonnere og subscribe. Det er det samme. Ej, undskyld. Jeg ved ikke noget om YouTube, så. Jeg bor nemlig ude på landet.